Skal jeg tage efter med mig? Hej og velkommen til Kammertank med Dennis Fartlich. I dag har jeg Niels og Mikkel med. Mikkel, nu har du jo ikke scoret siden Viborg-kampen. Hvordan kommer du over det? Okay, ja. Nej, det har jeg ikke, men jeg er ikke så langt frem på banen heller. Men jeg vil gøre mit for at score igen. Super. Super. Hvordan tror I kampen forløber? Jeg håber selvfølgelig, at den forløber godt til vores fordel. De er et fint hold, og de kommer altid godt ud fra start. Og det skal vi selvfølgelig prøve at spille os lidt ud af, og så og kæmpe os ind i det, hvis det er det, der skal til. Så jeg håber selvfølgelig, at den forløber sådan, at vi har bolden meget, og vi får skabt nogle store chancer og får sat nogle mål ind også. Sidste gang vi mødte dem, vandt vi 5-1. Kan vi bruge det til noget, Emil? Ja, det synes jeg da. Vi kan da kigge på, hvad det var, vi gjorde godt i den kamp, og så forhåbentlig bringe det med over den kamp, vi skal spille i morgen. Så er jeg sikker på, at vi nok skal få 3 point igen. Super. Kan vi få et bud på resultatet og eventuelt nogle målscorer? Ja, men så tror jeg, vi vinder 3-0, og så vi laver en pind hver og Brent den sidste. Tak, Niels. Hvem er dig nu? Jamen, jeg tror også, vi vinder 3-0, og jeg laver alle 3. Okay, ja. Jamen, godt. Det var det hele for os tre. Jeg håber, vi... Godt klart. God spørgsmål. Jeg håber, vi ser nogle Fredericia-fans i Aarhus i morgen, og ellers god kamp.